Royal Quattro kobberpostkasse er en pæn kvadratisk postkasse. Det store brevindkast kan med lethed tage både bogpakker og de største søndagsaviser. Postkassen er forsynet med en kraftig 5-stift Ruco cylinderlås, som af låsesmeden kan omstilles, så hoveddørsnøglen passer til låsen i postkassen. Der er huller bag på postkassen til montering på mur eller på stander. Royal Quattro kan også bruges til montering som en enhed i et postkasseanlæg eller som indmuringspostkasse. Postkassen kan monteres på en flot sort pladestander med kobberfront eller på en dobbelt rørstander, der sættes på bagsiden af postkassen. Højden på postkassen er 35 cm, bredden er 35 cm og dybden er 20 cm. Brevindkastet måler 4 x 34 cm.